jeg har fået en kæmpe bums igen. Vi kan lige lave sådan en lille disclaimer først, hvis vi er sådan lidt stille. Vi glemmer det sikkert, har du også en video. Ja. Sådan fordi der er møde derinde, men sådan vi har fået lov til at filme, så det går. Det var 3 sekunder, så vi glemte det. Ja, så er det bare råber. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der har jeg ikke Sofia med. Yes. Jeg ved ikke, om I egentlig vidste, vi kendte hinanden sådan. Nej. Det tror jeg lidt. Måske hvis man lige har fulgt med på Snapchat og sådan noget der. Yeah. Men ja, vi er begge to med Gunso, så vi har mødt hinanden derigennem. Vi vil lave Jeg har aldrig, fordi så kreativ er vi. Jeg har faktisk aldrig lavet Jeg har aldrig. Det har jeg faktisk heller ikke. Så er det faktisk jeg mistede min vores. Jeg har aldrig mødt op. Vi har fået til at stille nogle spørgsmål på min Instagram. Christinse. Ja. Jeg elsker det navn. Jeg så meget. Jeg har aldrig kørt med 2 drenge på en dag. Ja, det har jeg. Og det er faktisk lidt en sjov historie, okay? Okay, nu siger jeg det bare. Da jeg fik mit første kys, så gik der 2 timer, og så kyssede jeg med en til. Det er måske lidt mærkeligt, når man sådan lige har fået sit første kys, så burde det måske være sådan, okay, special moment, lad os lige. Men nej, det var bare videre til det næste. Okay, ja. Ej, det var en fest. Det kunne ske én gang, vil jeg sige. Sammen? Ja, altså hvor at... Jeg har kun prøvet en gang, hvor jeg kysset med 2 drenge på en aften. Ikke er der noget galt i det overhovedet. Mm. Kys med 3, kys med 4, hvis du vil. You altså. Go girl! Men jeg sådan, jeg var virkelig fuld. Og ikke fordi, jeg kunne ikke engang undskylde mig selv over nej, det her. Rigtigt. Altså, I'm free independent woman. Jeg har været så fuld, at jeg ikke husker, hvad der var sket bagefter. Det har du også. Ja. Ja. Men altså sådan, det har været sådan timer, jeg ikke kan huske. Og så generelt, når jeg drikker, så plejer jeg at få sådan nogle huller. Jeg tænker, jeg kan huske bare sådan, kender det sådan meget små øjeblikke, altså yeah. Man kan ikke huske hele aftenen ud som normalt, som man kan, det er sådan lidt... Ja. Jeg kan huske, jeg var sådan, det kunne ske for mig en gang, men jeg kunne ikke huske noget dagen efter. Jeg kan ikke huske noget, men jeg ved, dagen efter vågnede jeg op, og jeg havde et kæmpe sår på min fod. Havde du? Ja, jeg var gået ind i et glasskår. Det er også lidt ubehageligt, når man... Det er rigtig ubehageligt. Det er fordi, det er sjovt, så... Og det er sådan, så nogle dage efter, så kom jeg hen på det sted, hvor jeg drak. Og jeg var sådan, jeg kunne huske det, men jeg kunne ikke huske, hvad der var sket. Folk de sagde, at jeg havde tisset på mig selv, hvilket jeg ved ikke var sandt. Man kan også bare bilde en alt ind, når man er sådan, jeg kan ikke huske det. Det er også fordi, jeg var sikker, fordi at ligesom, jeg har prøvet at tisse i bukserne før. Fordi da jeg var yngre, så tissede jeg hele tiden i bukserne og grin. Er grin? Ja. Det gjorde jeg også. Okay, jeg var sådan, jeg ved ikke, om det er til mig, men jeg sagde hej hej. Sådan aner ikke, hvem jeg er på Christines kanal. Hej hej. Men sådan, så jeg ved godt, hvordan det føles at tisse i bukserne. Og ligesom... Det er en det tænker jeg bare, hvad er det for en video, de der var men sådan, jeg ved, hvordan det føles, og jeg ved, at tøjet lugter igen TMI. Men det gjorde det altså ikke. Og så gik alle rundt og troede, at jeg havde tisset i bukserne. Det ved ikke, hvad skete. Dårlig dag. Jeg har aldrig kysset med en fremmed. Altså, det vi var definér fremmed. Altså, det er også det samme her, fordi jeg havde aldrig mødt ham før. Men så snakkede jeg jo med ham i sådan, hvad, et par timer. Inden vi kyssede. Så jeg lærte ham vel at kende lidt, men det var, altså, det var en af mine veninders venner. Faktisk sådan noget der, altså, ja. Så ikke helt fremmed. Jeg har aldrig prøvet, hvor det var sådan en fuldstændig stranger, men det er nok også fordi, jeg er gammel nok til at gå i byen, så jeg kan ikke rigtig sådan, så er det bare privatfester, og så ved jeg godt, hvem folk er. Sådan. Ja. Så ja. Det er basically det samme. Mm. Ja. Ja, godt nok. Det er sådan lidt nogle saftige spørgsmål. Ja, det er meget sådan alkohol, sådan kysseri og kysseri. Okay, der er en som er alkohol, men ja, jeg har aldrig brækket mig på grund af alkohol. Det har du ikke? Jo. Det har jeg faktisk. Jeg føler, alle, lige når de begynder at drikke, så er de sådan der, jeg brækker mig ikke. Der skal så meget til, før jeg brækker mig. Og der skal noget til, før man brækker sig. Men jeg kan huske i starten, jeg var sådan, jeg kommer ikke til at brække mig. Det kommer ikke til at ske. Det er ligesom, det gør det bare ikke. Og så når det sker, så føler man, at man aldrig skal drikke igen. Det ja. Har jeg hørt, for jeg har ikke brækket mig endnu, faktisk. Har du ikke brækket dig? Mm-mm. Jeg har været tæt på. Jeg har sådan prøvet bare hele gulvet snor rundt, og jeg hang hen over toilettet. Jeg har totalt meget information her, men jeg kastede ikke op. Tissede i en anden seng, det håber jeg. Det har jeg gjort. Har du det? Ja! Det var vel meget at grine eller noget? Ja, det var hjemme hos en af mine veninder. Jeg tror, vi var sådan i 5. klasse. Og så, hvad det hedder, og så havde jeg grinet så meget, så havde jeg tisset i bukserne. Og det var sådan overnatten med alle pigerne. Og alle i min klasse vidste godt, at jeg var ligesom hende, der tissede i bukserne. Og så var det hårdt, så fandt de så ud af det, fordi ligesom, da jeg rejste mig op fra sengen, var der sådan bånd over det hele. Og så var så min hende der veninde, der boede der, hun var sådan, hvem er det? Og jeg var sådan, jeg tror altså, det er din hund. Og jeg blev med at være sådan, jeg ved godt, de tror, det er mig, men det er virkelig ikke mig. Sådan virkelig løg hardcore. Og jeg var sådan, det er virkelig ikke mig. I må virkelig sådan, I må ikke tro, det er mig.
Og det er sådan, jeg har også tisset i min venindes sofa. Jeg har. Det er det vildt. Jeg føler alligevel, der er okay mange, der har samme problem. Sådan, jeg har en veninde, som også sådan, havde samme problem. Vi skal lige clear den her. Jamen det. Jeg har også ret mange veninder, som har samme problem. Jeg har aldrig postet noget på Instagram, og så fortrudt det. Har du det? Jeg har faktisk ikke gjort det. Jeg kan huske sidste år, så postede jeg et billede af mig selv i bikini. Og det var ikke fordi, jeg var sådan der, ej hvor ser jeg tyk ud der, eller ej hvor ligesom. Jeg tror bare, det var fordi, jeg var sådan. Jeg havde spist sundt, og jeg havde trænet rigtig meget. Og så havde jeg lagt det ud, fordi jeg var stolt af min krop. Men så fik jeg det også dårligt, fordi jeg vidste, hvis jeg havde set det, og jeg ikke havde trænet og sådan noget, så ville jeg selv få det dårligt. Og ja. Sådan, jeg ville være sådan der, ja, hvis jeg var en rollemodel for nogen. Men igen, det er ikke, altså for folk, der gør det, så lægger det ud til ligesom respekt, fordi det ligesom, jeg synes, det er godt, at der er alle forskellige kropstyper ude på internettet, som folk kan se op til. Men jeg tror for mig, der var det også sådan, jeg synes, det var sådan, det ved jeg ikke. Man kan jo fortryde nogle gange. Ja, yeah, og jeg var ikke sådan der, jeg var ikke 100% sikker, og så havde jeg postet det, og så var jeg sådan, hvis jeg ikke er 100% sikker, så vil jeg heller ikke have det åbent. Jeg har aldrig blødt igennem. Det tror jeg har, men jeg kan ikke huske. Jeg har faktisk aldrig sådan. Jeg har været tæt på, hvor jeg bare sådan, fuck, er der nogen, der har bind? Og sådan, den situation, så alle har været i. Jeg har aldrig sådan rigtig blødt igennem, hvor man sådan der kunne se det, og man sådan, girl. Ej, you need to go to the bathroom. Det har jeg aldrig prøvet. Okay, så er der en anden en. Jeg håber ikke, mine forældre står med, men der er en, der har skrevet sådan, jeg har aldrig lovet over for mine forældre, og altså. Oh ja. Jeg lægte det på en eller anden plan. Jeg tror, jeg har lovet for mine forældre, men fordi jeg kan ikke lide at lyve over for mine forældre. Så derfor, så hvis jeg har lovet over for dem, så går det måske. Altså det kommer på, hvor slemt det er. Hvis jeg ikke gør noget rigtig slemt, så venter jeg et par måneder til at sige det. Hvor sådan der, og sådan er de rigtig godt humør. Så. Fordi jeg kan ikke holde noget hemmeligt for dem i sådan der for evigt. Jeg bliver nødt til at sige det til dem på et tidspunkt. Men jeg kan ikke fikse. Hvis jeg lige har gjort noget rigtig dumt, så bliver jeg lige nødt til at vente lidt, så jeg kan sige, prøv at høre, hvor dum jeg var dengang. Ja. Så jeg kan sige, at jeg har lige sådan der ødelagt jeres bil. Altså. Ja, jeg kan godt holde det hemmeligt for evigt, så ja. Det er næste spørgsmål. Jeg har aldrig crushet på en YouTuber. Det snakkede vi om tidligere. Det havde jeg vist lige lidt. Altså, jeg crusher sådan dagligt. Altså, ikke sådan voldsomt, men bare sådan crush. Altså, jeg crusher dagligt på sådan der Shane Dawson. Engelske. Der er sådan en all-time crush. Det er bare sådan, Kasper Lee. Ej, han er dejlig. Hvad? Ej, jeg skal lige finde ham. Boy! Har du en kæreste? Nej, det håber jeg ikke. Okay. Jeg har aldrig været forelsket i den samme som min veninde. Der var lille. Nu her, der føler jeg aldrig, man falder på de samme typer. Det er måske bare dem, jeg er veninder med. Sådan. Og det er en rigtig altså, god ting. Jeg føler, at da jeg var lille, var det meget altså sådan. Der skete det til. Sådan. Men nu så er det sådan. De drenge, som jeg godt kan lide af mine veninder, sådan like, what the fuck. Ja, yeah. Og det er bare det bedste, sådan, de må gerne tænke sådan, nej, bare sådan, godt, så har jeg ham for mig selv. Det er sådan en god ting, at have forskellige smag i fyre. Yeah. Det er virkelig men det er det, selvfølgelig, så er der altid én dreng, som alle synes er flot. Ja, det er rigtigt. Hvor det er virkelig rigtigt. Sådan, så der er ikke nogen, der får ham. Fordi altså, det sådan, så bliver alle andre ked af det. Ellers er det bare okay, at. Alle får ham. Ja, sådan, så er det sådan en. Jamen, det er klamt at snakke der, men altså. Så er det sådan, okay, sådan, alle har ret til bare at kysse ham noget som helst, og så klapper de andre bare. Præcis, det er også der, jeg synes, det irriterer mig, når folk dipser på folk. Ja, lad være med det. Ja, men hvis du ser, at det ikke er dreng, så kan jeg bare sige dips. Så hvis du bliver rigtig gode venner med ham og får følelse for ham, så fuck dig, for jeg siger dips, selvom vi ikke har noget kemi. Jeg har aldrig kysset en pige. Det har jeg faktisk. Det har jeg faktisk ikke. Har du ikke? Det er ikke noget, jeg. Altså, det ved jeg faktisk ikke. Nej. Jeg har kysset. Til en fest, eller hvad? Ja. Jeg har kysset to piger. Faktisk mit allerførste kys. Okay, igen, det er totalt TMI, og jeg er sådan, jeg har ikke sagt det her. Åh, det kommer ud på min kanal. Men mit første kys var med en pige, hvor en af mine rigtig tætte veninder, fordi jeg var sådan, jeg ved ikke, hvordan jeg kysser, bum bum bum, og hun var sådan, nej, jeg skal bare lære dig det. Og så lærte hun mig, hvordan man skulle snave. Så det er. Ej, fuck, hvor sjovt. Det har faktisk fundet ud af, at det er rigtig mange, der gør. Ja, jeg har også fundet nogle flere, der har gjort det. Ja, men det er sådan. Jeg synes ikke engang, det var mærkeligt, fordi. Men jeg bed hende også i tungen, fordi jeg kom til at grine. Og jeg synes, det var så sjovt. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, I kan lide den. Og så husk at abonnere på Ingers kanal. Der er et link hernede. Og vi filmer også en video på Ingers kanal, som også vil være linket hernede. Eller oppe i det der smarte. Tænkt. Et af hjørnerne. Jeg kan det. Infoboksen. Ja. I ved godt, jeg aldrig ved, hvad for hjørne det er. Men jeg tror, det er herovre. Så håber, I har det godt, indtil vi ses igen. Hej.